Jeg har lige nok ham, der er slut. Jeg går op og tager en slut. Jeg tog dem. Kan jeg få den ene? Og jeg skal have den anden. Kom. Stå. Jeg kommer lidt ud. Nu er skråt det der. Det er nok her. Vi er inde i zonen. Rocket launcher. Zonen kommer. Jeg sprayer. Jeg er nødt til at se. Det er video. Og lige fordi du blokker mig, så kan jeg komme her. Amatør skud der. Jamen han er ikke død. Andre ude. Det er en teammate der. Nu armor, Olli har du et lille armor til? Det er nok den der. Nok. Nok. En der skyder på mig her. Jeg skal back up. Død. Nakker ham kun nu fejl. Nu vi skal ind. Det går rigtig godt lige nu. Der er 14 tilbage her. Hold os lige lidt op. Jeg ser nogle af byer. Vi holder lidt. Hold udenop. Se den her. Han knockede mig! Det er god. 5. plads. Det er også fint nok. Jeg tænker, det blev alt for videoen i dag. Tak fordi I så med. Hej.